er jeg stillet ind på 107,8 MHz, Stevns lokalradio, din lokale radiostation på Stevns. Jeg har en gæst med mig i studiet, og det er Henrik Nørlykke. Velkommen til. Tak skal du have, Simon, og tak fordi jeg måtte komme på Radio Stevns. Jamen, det var så let. Du har jo taget en hel masse numre med. Det har jeg. Og jeg synes, vi skal tale lidt om dit sidste nye hit, kan man vel egentlig godt kalde det. Og vi skal jo bare være lykkelige. Vi skal bare være lykkelige, Simon. Det jamen, lige nu er jeg på sådan en radiosurné. Jeg har været 4 dage i Jylland, og nu er det Sjælland, at jeg er på. Og jeg er jo smadret stolt over, at den er blevet spillet sådan rigtig meget. Også blandt andet her på Radio Stevns, og ligger på jeres top 10-list. Ja. Og den bliver også spillet rigtig meget på Danmarks Radio, så jeg er meget lykkelig. Det er jeg, Simon. Det må man sige. Ja. Det skal vi også være. Det skal vi. Vi skal bare være happy. Hvordan fandt du på den sang? Er det dit første selvskrevne nummer? Ja, det er det. Hvordan fik du så idéen til det? Jamen, det var faktisk inde på Vestmotorvejen, på Karlsund og Tankstation. Det lyder helt tosset, men der fik jeg den, og jeg skrev den på 25 minutter. Okay. Det er den smukkeste dag, lad nu være med at klage. Bare give den gas og håret tilbage. Og så tog jeg hjem til min studie, og så lavede jeg den faktisk færdig på en times tid. Ja. Så havde jeg lidt ballade med anden verse, og så min musikalske ven Søren Sepper, han inviterede ned i studiet til en pizza, og så skrev vi den faktisk det hele færdigt på et andet time. Okay. Så sådan er den lavet. Hold da. Ja. Det lyder vildt. Jamen, der er nogle gange med, hvad hedder det, så musik, at der går det stærkt, og andre gange, der får man kun skrevet nogle stumper, og så går der flere år, før man kan skrive videre på det. Ja. Så, men lige den her, skal vi ikke bare være lykkelige. Det gik stærkt. Okay. Det gjorde det. Hold da. Ja. Så har du lavet en musikvideo til den? Det er jeg også. For jeg synes, den her gang, der var jo for 9 år siden, der sendte jeg Solsvej ud, men jeg synes, at den her, der skulle jeg prøve at lave en rigtig musikvideo. Mm. Så der ringede jeg til et videoselskab, og så fik vi produceret sådan en video sidste år i, hvad det var, det oktober måned. Okay. Og den har folk også taget rigtig meget. Den er blevet set rigtig meget på YouTube. Ja. Så, og Facebook og alle de der. Ja, Facebook, der lagde jeg den op. Der var næsten 10.000, der var inde og se den på 14 dage. Ja. Så, og den blev delt i 140, så det er gået rigtig stærkt. Det er det. Det er da også stort at lave sådan noget videoproduktion. Ja, det er det også. Jeg har været dansemusiker i 25 år, og så med DJ-show, og jeg har aldrig prøvet at lave sådan en, hvad hedder det, som musikvideo. Nej. Så den, og det er også dyrt, men vi lever kun én gang. Det vil det. Ja, så det, man skal være lykkelig. Og vi skal bare være lykkelige. Det er nemlig rigtigt, Simon. Hvor har du optrådt henne sådan? Jamen, jeg har jo mit one-man-show, DJ One Blue, som jeg tog ud med, og det er sådan primære halvfester og byfester og firmafester. Og så har jeg sådan en partypakke. Jeg har blandt andet været her i, hvad hedder det, så Stevns Hallen for et par år siden med en partypakke, som jeg tog ud med. Mm. Blandt andet sammen med Johnny Reimer og nogle gange De Glade Sømænd. Og så der var... I kan altså godt fest hernede i Vestavns, skal jeg helst sige. Så der var gang i den. Skal du lære os op, så kommer du bare. Ja. Ingen panik, når man benytter Henrik Nørlykkes musik. Nej. Så det er dejligt. Ja. Og så har du lavet nogle kopinummer også, blandt andet med Kim Larsen og Himmelhunden. Ja, men det er rigtigt. Altså, hvis vi starter med sådan som Kim Larsen. Det skal ikke være nogen hemmelighed, at Kim Larsen er mit forbillede på Facebook. Der skriver jeg altid mesteren selv. Men der fik jeg sådan en, ikke tos idé, men det var et nummer, der hed Solsolvej, hvor jeg synes teksten var god, og så splittede jeg den fuldstændig ad og lavede min helt egen version af den. Men den kunne jeg jo ikke bare sende ud, uden at tillade sig fra Kim Larsen. Nej. Så jeg skrev til Klaps, som det hedder derinde, det dårlige selskab, og Klaps, det står for Kim Larsen APS. Dem skrev jeg en mail til, og så gik det 3 uger, og så blev jeg kaldt ind til møde derinde, og hvor de sad og hørte den, Peter Ingemann og Frans Beckerlin. Og der gud kendte den så min version, og du kan tro, så kom jeg hjem i min studie og fik lavet den færdig. Ja. Og den sendte jeg så ud i 2000, og nu skal jeg tænke mig om 9. Og der lå den 14 uger på Danmarks Radios Danstop, og Jørgen Emilius spillede den rigtig meget i El Dorado. Mm-hmm. Så, men så har der jo været, så har der været stilhed omkring mit egen, fordi jeg har jo mit egen studie. Ja. Så der er jo, hvad hedder det, der er jo produceret for mange andre. Ja. Og der skulle så gå 9 år før den her, skal vi ikke bare være lykkelige kom. Ja, det... Så
Men det var også sjovt at lave en Kim Larsen-sang om. Det er der ikke så mange, der får lov til. Nej, det tror jeg gerne. Nej. Så. Og så er der Himmelhunden også. Hvordan, Jamen, det Himmelhunden, det var faktisk ja, de der 15-20 år, hvor jeg spillede i dansorkester. Det hele startede med noget, der hed Roots, hvor vi spillede på diskoteker i Jylland. Alle de store jyske byer, Exelon og Damhuskroen. Og så i 1993, startede vi Blue Star op. Og der fandt vi på at lave den der Himmelhund, vores egen version. Men vi fik aldrig sendt den ud, så jeg har taget den med til dig. Til, den er en gave til Radio Stævns. Så kan I da spille den i hvert fald. Det kunne du tro. Så jeg synes, det var en meget god version i hvert fald. Så det er historien bag Blue Star Himmelhunden. Jamen, skal vi høre et nummer? Det synes jeg. Skal vi høre den? Det synes jeg, vi skal, Simon. Jamen, så lad os høre Himmelhunden. Det gør vi. Kommer her. På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, stod jeg træt og kold bag scenen og slappede af. Da jeg hørte nogen mumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: Hej du smittet mand, vil du sige mig med det samme? Det var Himmelhunden, vi fik her.
Hold da op, et dejligt nummer. Jamen, tusind tak skal du have, Simon. Og med Blue Star var der også? Det var de 15 år, jeg rejste rundt med Cirkus Blue Star. Mm. Så til halvballer, og ja, vi nåede at spille 1000 arrangementer. Hold da op. Og det var halvballer, vi sluttede vores karriere af, var jeg ved at sige, i Brøndbyhallen. Ja. I 2005. Det er en stor hal. Ja, det er det. Det må man sige. Og der var jeg så også spilletræt, så der holdt jeg så et års sabbatår. Ja, det sagde du noget om. Ja, det sagde jeg lige inden vi gik på i studiet der. Ja. Men altså, så fik jeg den gode idé, at jeg ville lave et one-man-show, som hedder DJ One Blue. Okay. Og jeg er den syngende DJ. Jeg spiller under maden, og så synger jeg Solsortervej, som jeg fik af Kim Larsen, og så den nye her. Skal vi ikke bare være lykkelige? Og så til dansen, der er det så DJ. Ja. Det fungerer rigtig godt. Okay. Jeg har rigtig meget at lave. Det tror jeg gerne. Du ligner også en mand, der er travlt. Ja, ja. Der er også der er gang i den. Og du er også producer? Det er jeg også. Ja. Mit producerliv ved siden af, jeg har et studie i Ringsted, der hedder Blue Voice Studio. Ja. Og der producerer jeg både for kendte og ikke kendte. Og altså mit motto, det er, at alle er velkommen. Hvis de har noget på hjertet, så... Og primært er det sådan, at de kommer med deres lille keyboard eller guitar, og så bygger jeg lagkagen op, og fordi jeg kan... Ja, man kan jo tage sådan som sosuar, jeg kan godt lide at lave tingene om. Ja. Og det er et stort arbejde. Det skal man vide, inden vi serverer det til radioen, som det... nede på Radio Stavns, inden man har produceret det, og mixet det, og masteret, og hvad det nu hedder alt sammen. Men der tilbyder jeg i hvert fald alle, både ukendte og kendte mennesker. Okay. Hvis du skal lave et kopinummer... Ja. Og du har nummeret. Ja. Lad os sige, du har et instrumentalt nummer. Ja. Hvordan går du så? Spiller du selv musikken op, som det lyder, eller? Jamen, jeg lavede for en del år siden et nummer, der hed Jonathan, 2012, det gamle Morten Remer-nummer der. Ja. Og der var jeg tro ved det. Altså ved at sige, at jeg fandt en anden bas, og jeg fandt noget andet guitar og tromme og sådan noget, og så byggede det op der, men jeg var tro med nummeret. Altså, jeg vil helst være tro ved det. Og samtidig er der også nogle numre, man ikke skal røre ved. Men det er den måde, at jeg bygger det op på. Simpelthen. Ligesom forestil dig en bryllupskage, hvor der ligger marcipan og nødder og nougat og det hele ude i bagbutikken. Og når den så er klappet sammen, så bliver den sat ud i bærens vindue. Ja. Sådan er det også, med, når man producerer musik. Det er det. Okay. Men du spiller selv? Ja, altså primært, da jeg spiller i Blue Star, der spiller jeg bas og keyboard. Okay. Og jeg kan også spille trommer, men det er programmeret trommer af jer. Og der har jeg et samarbejde blandt med Frank Tørsen, der spiller trommer i Candice og Stig og vennerne. Ja. Så hvis du ønsker rigtig trommer i studiet, så ringer jeg bare til Frank Tørsen, og så foregår det over Dropbox. Og så guitar kan jeg ikke spille, der bruger jeg min musikalske ven, Søren Sepper Larsen, som jeg har kendt i 25 år. Og det foregår på samme måde. Så jeg sådan ligesom ligger basen. Og dit studie, det hedder Blue Voice Studio. Det er rigtigt, Simon. Ja, det gør det. Okay, jeg har hørt navnet før. Skal jeg lige hilse at sige? Ja. Blå lyd. Blå lyd, ja. Ja, Blue Voice. Er det så også blå lyd? Jamen, nogle gange er det. Altså, jeg har læst i et blad, at der er noget, der hedder blå toner. Mm-hmm. Det er sådan nogle jazz-toner. Det er sådan nogle, man ikke rigtig sådan kan definere, hvad er. Så jo, vi laver også blå lyd i Blue Voice Studio. Det tror jeg gerne. Det er ikke rød lyd, det er blå lyd. Det er ikke rød lyd. Det er kun faderne. Men det her, det er rød lyd, kan jeg se. Ja. Så det er rigtig hyggeligt at være hos dig. Det, jamen, det er dejligt. Hvor har du Stævns? Jeg tænkte lidt på, om vi skulle spille Jonathan. Jamen, det synes jeg. Ja. Det var i hvert fald en fin produktion og en lidt anderledes produktion med de der X-Factor-gutter og så den rigtige Morten Remer på vokalen. Så, og den fik en del airplay på The Voice og lidt på Danmarks Radio, men... Ja, den kommer her. Fra legender til nye stjerner på den danske musikhimmel. Yeah.
som et med den klare luft. Der er ingen, der lægger mærke til mig. Jeg død i mig selv. Mærker, hvordan den ren stil svigter. Mærker, hvordan jeg mister evnen til at høre, se og tale. Mit liv stak af med, der falder fra høje bjerg til dybe dale. Jeg kan ikke huske, jeg vil aldrig glemme. Mit indre holder mig ud i min egen krop, er jeg ikke hjemme. Jeg søger efter mig selv, ah, hvor jeg hen værst i mit hoved, begravet i min ypperste drøm. Og lad os gøre det. På virkelighedsflot som dansk turist i de varme land. Tilbage det kolde nord, farves min hverdag af et gammelt mænd. Jeg prøver at male de efterårslignende sommerdage. Solen forsvinder, tvivler på om den kommer tilbage. Jeg håber og tror på det, mærker og glor på det. Du er i mine tanker, baby, men det er på tid, jeg ruder brud på det. Du bruger mig lidt mod til, at jeg spiller Superman. For næste år bliver sommeren vel lidt længere. Jonathan, Jonathan, vi er aldrig op. Jonathan har jeg ingen far. Min mor måtte give mig væk. Nu skriver jeg på mit eget liv med fylde pen og blæk. Musikken har givet mig selv til liv og fylder mig med mod. Okay. Jeg ved det, for jeg var der selv. Og Jonathan er stor. Jonathan, vi er aldrig op. Det var Jonathan, vi fik her. Det var også et dejligt nummer. Tak skal du have. Jeg tror, at det er Nick & Jay, der også har lavet noget Jonathan giver andre. Jamen, det har de. Ja. De har også lavet, nu kan jeg ikke lige huske, hvad nummer. Jeg tror faktisk, at det var radio-nummer, de lavede okay. For nogle år siden, hvor det var bygget op på sådan den samme måde. Det skal nok passe. Men det var meget sjovt med den her Jonathan, fordi de her to X-Factor-gutter, de ligesom rappede ind over, så fik vi den rigtige Morten Remer til at synge så omkvædet på den. Ja. Så sjov opgave. Ja, det tror jeg, ja. Ja. Jeg tænkte på, om vi skulle vende tilbage til dit nye nummer, til dit eget nummer. Ja. Fordi vi stadig snakker lidt om inspiration. Det er rigtigt. Hvor har du egentlig fået den fra? Jamen, den kommer mange steder fra. Altså, det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg er jo en popdreng, men jeg lytter meget til sådan som ABBA. Mm. Også, man skal tænke på ABBA, det er 40 år siden, at det blev produceret, og når jeg nu er... når jeg nu er som musikproducer, så, så er det lyd, jeg hører meget på. Okay. Og jeg må nok indrømme, at sådan nummer som hvad hedder det, Dancing Queen, som jeg ved har taget over et halvt år at producere, det holder den dag i dag, det er 20 år gammelt. Så, og der hører også en lille sjov historie med til ABBA, fordi de havde jo deres studie i Stockholm, Polarstudiet, og medproducer på Skal vi ikke bare være lykkelig, som hedder Lars Freising, han har faktisk været op og se studiet. Og han blev meget fascineret over akustikken og den måde, at Polar var bygget op på. Mm.
Så det var sådan en lille sidebemærkning til det. Men i hvert fald, jeg dyrker meget ABBA. Det er sounden, jeg godt kan lide. At, tænk det, Simon, det er 40 år siden, det er produceret, og ja. Det bliver spillet den dag i dag. Det er dejligt. Så Dancing Queen med svenske ABBA. Mm. Den har du hørt. Den har du fået inspiration fra. Ja, blandt andet. Ja. Men jeg hører også meget andet. Andet dansk musik. Og jeg må også indrømme her på min lidt ældre dag, der har jeg begyndt at høre Beatles. Mm-hmm. Beatles, ja. Ja, jeg synes, da jeg var ung, der kunne jeg ikke rigtig sådan... Men de var i hvert fald også... det er altså også fin musik. Ja, det er det. Og godt skrue sammen. De har også en lang historie bag sig. Det må man sige. Det må man sige. Så, ja. Jeg er forsøgen dig. Skal jeg vælge mellem Beatles og ABBA, så bliver det ABBA. Okay, dem, alligevel, ja. Ja, dem har jeg dyrket meget. Okay. Deres lyd i hvert fald. Mm. Men det er også nogle fantastiske sange. Det er det. Det er de har lavet rigtig meget godt. Det har de. Det har de godt nok. Jamen, skal vi ikke lige høre den der Dancing Queen, Simon, inden vi falder væk fra den? Den spiller jeg også ud live, når jeg tager ud med mit one-man-show, DJ One Blue. Der bliver dansegulvet
der bliver det fyldt op. Der bliver det fyldt ja, op. Ja, det gør det. Det gør det. Det, det en, tror jeg ikke. Det er en sikker en. Er det så ABBA-nummer, altså direkte ABBA-nummer, eller? Ja, det er det, når det er DJ-tendensen. Mm. Nå ja, det er det. Ja. Det. Så det er under maden, at jeg synger. Men altså, selvfølgelig til dansen kommer en op og spørger mig, om jeg vil synge min nye Skal vi ikke bare være lykkelige, så synger jeg også den. Ja. Så du bruger den også som signatur, når du ringer til nogen. Det lader jeg mærke til. Ja, men det gør jeg. Jeg præsenterer mig som, goddag, det her er Henrik Nørdøk. Skal vi ikke bare være lykkelige? Ja. Jeg tænkte også, hvad fanden er, hvem er det, der ringer? Hvad er det for en mand? Men så da du lige fik præsenteret dig rigtigt. Ja, ja. Nå. Ja, ja. Så var der nogen, der lige dæmmede der. Ja, det var der. Så jamen, det skal vi også bare være. Vi skal bare være lykkelige, altså. Vi lever kun én gang. Vi lever kun én gang, og det er faktisk meget sjovt, Simon, fordi den er skrevet happy, men hvis man sådan hører teksten, så er det det der, lev nu dit liv. Mm. Du får ingen returbillet. Nej. Nej. Det er rigtigt. Sådan er det. Det er meget sjovt. Ja, det er du har aldrig lavet kopinummer af Aqua, og, eller ABBA, hedder de. Nej, det har jeg ikke. Nej. Jeg synes, at sådan som ABBA, det er så godt skruet sammen, så det skal man ikke røre ved. Nej. Ligesom min holdning til for eksempel, nu dengang, da jeg lavede den der Kim Larsen sang, Sosevej, det var der ikke ret mange, der kendte, men havde jeg taget et nummer som Midt om natten eller Jutlandia, den var nok ikke god. Så den skal man ikke pille ved. Nej, der er nogle numre, man ikke skal pille ved, som simpelthen er så godt skruet sammen. Mm. Og det var meget sjovt dengang med Sosevej, da jeg så blev spillet i radioen, der klaps derinde, så begyndte de lige pludselig, Kim Larsen tog Sosevej med på sin turné sidste år. Ja. Og det var sådan lidt sjovt. Mm. At det var et nummer, der var gemt langt, langt væk. Ja, ja, ja. Nummeret er fra 1975. Han skrev det sammen med hans gode gamle soldaterkammerat, Frans Bakerlin. Okay. Så, eller det var fra Gasolin-tiden. Ja. Så, de har lavet mange gode numre. Ja, det må man sige. Også Gasolin. Det har de. Det har de helt bestemt. Det er helt sikkert. Så. Ja, for sådan. Og han opskrædder jo stadigvæk den dag i dag. Det er jo helt utroligt. Det er helt utroligt, som 72-årig. Mm. Jeg synes, han gør det godt. Det gør han. Selvom han sidder ned på sin røde stol. Ja. Kan det passe? Nu må du rette mig, hvis det er. Ja. Kan det passe, for 2 år siden blev der reklameret, at han at det er sidste gang, han optræder? Ja, men det var rigtigt. De lavede et eller andet det dårlige selskab. De sagde, at nu var det den sidste koncert. Ja. Men jeg tror med Kim Larsen og Kjuken, at de... De bliver ved. Jamen, han bliver ved. Han bliver ved. Indtil han ikke kan mere. Det tror jeg, han er spillemand. Jamen, det er. Fordi han mangler jo ikke penge, kan man sige. Det er musikken, der holder ham, ikke? Ja, men det er det. Så... Det er ikke pengene, der holder ham. Nej, det er det ikke. Det er musikken. Og jeg er... Ja, der er jo mange mennesker, der er store fan af Kim Larsen, og jeg er i hvert fald også inde. Det har i hvert fald været min indgangsvinkel til musik. Mm. Det er, at jeg har lyttet meget til Kim Larsen. Så det var også rigtig stort, da jeg så stod inde i Løvens Hule, Klaps, ja. Og sad sammen med dem, og de hørte min version af et Kim Larsen, Frans Bækkerlin nummer. Så det... Men det har vi jo snakket om. Ja, ja, så, ja. Har du været til en koncert med? Ja, jeg har været 11 gange, har jeg set. Og jeg er stille ikke med sundt. Nej, men jeg kan godt se det på dig. Du er stille ikke med sundt, Simon. Du må ud og opleve. Men jeg, altså, første gang, jeg hørte Kim Larsen, det var i Slagelsehallen. Okay. Som 15-årig, men det var Kim Larsen og Bellamy. Ja. Han har jo haft mange bands. Det har han. Så jeg hørte dem en gang, hvor det var Bellstar, og så nu her med Kjuken. Ja. Der har jeg hørt dem, så det er blevet til en 11 gange. Det er faktisk meget sjovt, for jeg har aldrig... Jeg har aldrig snakket med Kim Larsen. Nej. Da jeg var inde hos Klaps, der var det Peter Ingemann og Frans Bakerlin. Mm. Og der blev han så mailet over, fordi han bor i Odense. Ja. Det var inde i København, inde i Vega. Okay. At det dårlige selskab. De holder til. Vegas, ja. Ja. De har også en spillehal. Ja, det har de. Ja. Det har de nede under, og så er der sådan en hel masse kontorer opover. Oh. Så det er jo Peter Ingemann, som ligesom styrer hele... Kim Larsen-fonden. Okay. Så har du godt hørt, at jeg har læst lidt på lektien? Det har du. Det har du godt nok. Ja, men sådan er det. Sådan er det. Så har du også hørt hans nummer, der hedder Marianne. Ja. Det er rigtig godt nummer. Det er også. Det kan jeg godt lide. Han har lavet rigtig mange. Det har jeg. Det har han. Så. Og det var også sjovt nok med Sol, men nu her, for at vende tilbage til, skal vi ikke bare være lykkelige, det er endnu federe at lave sit egen musik, Simon. Det er det, ja. Hvor man selv både har skrevet musik og været teksten til den. Mm. Det, ja, for søren. Det synes jeg er endnu større. Men du er selvfølgelig også i gang med at skrive et nyt nummer. Det er meget sjovt. Nu har jeg jo været på den her så radiotone i hele Danmark, og der var 10 radioer i Jylland, der sagde, hvad så nummer 3? Ja. Eller 2, eller kald det, hvad I ved. Ja.
Men der kommer nok noget, måske kommer der en julesang, eller også bliver det til næste forår. En julesang? Ja, jeg går og pynser lidt på det. Men jeg har set ikke noget så langt, men... Nej. Men ellers måske til næste forår, der går ikke 9 år, som der gjorde med Solsvej. At der kommer, vi må se. En ny vej til Ringsted. Ja, Vimmersvej. Ja. En ny version af Vimmersvej måske. Nej, det skal ikke være. Det går ikke, det går ikke. Den er også sådan, der synes Vimmersvej, den er rigtig god. Ja, det er den også. Det er den også. Ja, han er også det jo. Han er også, hvis vi snakker Bamses venner, altså, det var også meget sjovt, for da vi spillede, eller da jeg spillede i Blues, der var vi nået at spille sammen med Bamses venner 60 gange. Så inden han forlod os, det, ja. Så desværre. Og det var også i den forbindelse, jeg lærte Frank Thørsen at kende, for han var trommeslager i Bamses venner. Ja. Så hvor han nu spiller i Candis. Candis, ja. Ja. Candis, de er også kendte. Det må man sige. De har rigtig gang i deres forretning. Ja, blandt pensionister. Der. Ja, men det er jo også... jeg spiller, og jeg har været med dem rundt med mit one-man-show, hvor jeg så varmer op under maden. Og så går Candice på der klokken 9 primært. Ja. Til sådan et halvband. Hvad med, er du stadigvæk sammen med dem så? Ja, en gang imellem. Altså, jeg snakker jævnligt med Frank Thørsen. Ja. I har næsten lige været nede i Sengeløse. Ja, men de spiller mange. Men altså, jeg som jeg sagde tidligere, det har været De Glade Sømænd, og så er den der partypakke med Johnny Reimer, jeg tager rundt med, og så Candice, og ja, så var jeg rundt med Susie og Leo også. Så det er sådan lidt af det hele. Okay. Det er en stor. Det må man sige. En stor mundfuld i hvert fald. Ja, en stor mundfuld. Så. Jamen, har du nogle kommende koncerter? Ja, det har jeg. Jeg skal til en byfest. Her om 8 dage, tror jeg det er. Ja. I noget, der hedder Ugerløs. Ugerløs? Ikke så stor by, men det er sådan et teltband. Okay. Hvor jeg så spiller under maden, og så masser af god musik. Ja. Hvor folk, de spiser der, og så bagefter, så tømmer de barn, og så går de ud på danseskole. Nå ja. Så. Okay, så hvis man vil opleve dig direkte, altså live, så skal man tage til Ugerløs, ja. Ugerløs, ja. Jeg tror, det er den 2. juni her. Så det er om 14 dage. Ja. Så er jeg lige været inde på Dragør Fort og spillet også. Det var også... Sådan et stort teltband. Så jeg spiller sådan lidt over det hele. Ja. Men altså primært her i maj måned har det været den her nye single. Skal vi ikke bare være lykkelige, at det har været 14 dage i Jylland, eller en uge i Jylland, og i går var jeg på Fyn. Ja. I Odense og lave et interview, og så i dag der er det hos dig, på Stævns Radio, og så har jeg noget Albertslund Radio også, jeg skal ind til her sidst på ugen. Okay. Så... Og noget Næstved Radio også. Hold da. Ja, der har været gang i. Der er travlt. Men sådan er det. Det må man sige. Du er en travl mand. Ja, det er altså, jeg, som du selv siger. Der er, men man må også, malke, når det nu skal malkes. Ja, ja. Eller hvad man nu siger. Ja, men det er jo det. Ja. Og der skal høstes kornet. Det er rigtigt. Ja, men vi kan blive ved. Altså. Jamen, det er jo det. Ja. Så... Man skal drikke sin sodavand, inden den bliver varm, og der er mange. Altså det, der er mange gode. Det må man sige. Jamen, jeg tror ikke, jeg har så meget. Har du noget, du vil tilføre? Nej, ikke andet. Jeg vil sige tusind tak for, at jeg måtte komme ned og besøge her på Sydsjælland. Og fortælle har dem. Dit studie en Facebook-side? Ja, den hedder... Ja, det har den faktisk. Ja. Og så har den en hjemmeside, der bare hedder bluevoice.dk. Ja. Går man på Facebook, så søger man bare på Blue Voice Studio. Okay. Så dukker den op. Så man kan gå ind og følge der med? Der kan man gå ind og følge med, og man kan også gøre det. Altså, jeg lægger meget op på min egen Facebook-side, Henrik Nørlykke. Så kan man gå ind og give den en like. Ja, selvfølgelig. Op eller ned. Ej, man kan kun give op, kan man ikke. Man kan ikke give en like ned. Nej, det tror jeg ikke, man kan. Nej, det tror jeg ikke, man kan. Det er kun, når man går ind og ser opstagene, så kan man gå ind og... Så, men det er i hvert fald velkommen til. Ja, det var en lille opfordring. Ja, men så kan de se, hvor jeg spiller henne, så skal jeg nok synge. Skal vi ikke bare være lykkelige? Ja. Blandt andet. Altid. Vi må håbe, du også snart kommer til Stævns og synger. Det ved man ikke. Nej. Så som jeg sagde tidligere i udsendelsen, jeg har været i Stævnshallen. Ja. Men der er jo mange andre fede steder. Det er der.
Der er også... Der var det, du sagde, der var et eller andet her i den nærmeste fremtid i stævn. Sol over stævn. Ja, sol over stævn. Og så der By Night. Og By Night. Så, så det kan være næste år, at Henrik Nørlæk kommer. Vi krydser fingre. Ja, det gør vi. Det så. Gør vi. Yes, jamen, tusind tak, fordi du gad at komme. Jamen, tusind tak, fordi jeg måtte komme forbi. Du er altid velkommen. Ja. I mit studie. Ja, ja. Så. Så. Ja, og her der kommer dit nye nummer. Vi skal bare være lykkelige. Popsang. Yeah, yeah, yeah. Vi synger om, at sommeren er på vej. Jeg går ud på gaden, siger dags med dig. Til alle dem, jeg møder.